Når man skal forklare familieretssystemet, kan der være mange instanser på spil. Når et par bliver skilt og ikke kan blive enige om, hvor meget man hver især skal se barnet, kan både statsforvaltningen, Ankestyrelsen, byretten, landsretten, fogedretten og kommunen være i spil. For at forstå det helt klart har vi her en familie, som har været igennem systemet. Martin og Maria har sammen datteren Mia. En dag bliver Martin og Maria skilt, og til at starte med bliver Maria bopælsforælder, og Martin bliver samværsforælder. En dag kræver Maria dog, at Martin ikke længere må se Mia, og hun ønsker derved at få eneforældremyndighed. Sagen bliver taget op i statsforvaltningen, der skal afgøre, om Martin har ret til samvær med sin datter. Statsforvaltningen kommer frem til, at Martin stadig har ret til samvær med sin datter. Det klager Maria over til Ankestyrelsen, da hun nægter at medvirke til, at samværet bliver gennemført. Imens søger Martin i fogedretten om at få gennemtvunget samværet og søger oven i hatten erstatningssamvær. Fogedretten afgør, at barnet skal udleveres til samvær med Martin og kommer frem til, at datteren fortsat har ret til samvær. Maria indbringer denne beslutning for byretten. De fastholder dog stadig, at barnet skal udleveres til samvær. Nu bliver datteren indkaldt til samtale om forældremyndighed i byretten. Her afgøres det, at den samlede forældremyndighed fortsættes. Denne beslutning anker Maria til landsretten. De fastholder også samme beslutning, som blev taget tidligere og som blev taget i byretten. Maria udleverer dog stadig ikke barnet, og nu afleverer Maria endnu en ansøgning til statsforvaltningen. Det betyder, at Martins henvendelse til fogedretten om at gennemtvinge samværet ikke kan behandles, før Marias nye ansøgning i statsforvaltningen afgøres. Hvis statsforvaltningen vurderer, at der ikke er sket noget nyt siden Marias sidste ansøgning, vil de afvise hende og give fogedretten lov til at gennemtvinge samværet. Maria beskylder dog denne gang Martin for vold imod deres datter. Det betyder, at politiet nu også indblandes i sagen. For statsforvaltningen skal genoptage sagen, som skal undersøges ind hos politiet, og først derefter kan der tages stilling til ansøgningen i statsforvaltningen. Skulle de finde ud af, at der er sket en forandring, f.eks. hvis Martin faktisk har slået hende, eller det viser sig, at Maria bevidst lyver, skal Maria, Mia og Martin igennem hele systemet en gang til. Under hele forløbet er også de sociale myndigheder indblandet, da de søger at løse konflikten. Eksempelvis skal de arbejde på at få Martin og Marias datter anbragt et sted, hvor hun kan få ro, da de vurderer, at datteren er meget påvirket af konflikten. Det hele kan være svært at finde hoved og hale i, og det er derfor ikke svært at forstå, hvorfor nogle borgere drukner i dette system.